Vi er samlet her i dag for at tale om NATO. Velkommen til dig, Vladimir Putin. Spasibo. Og velkommen til dig, Lars Løkke. Tak. USA er træt af, at 23 ud af de 28 medlemmer i NATO ikke bruger nok på deres militærudstyr. Og hvis ikke de begynder at betale, skal de ud af NATO. Jamen, vi er jo et lille land. Vi har jo ikke så mange penge. Vi har masser af billige våben i alle størrelser, som vi kan købe os. De skal bruge flere penge på deres militærudstyr. De skal bruge mindst 2% af BNP. Jamen, Trump, Danmark er allerede i gang med at købe 27 F-35 kampfly for 20 milliarder kroner. Som jeg har sagt, kan jeg altid købe hos mig. Vi har lige afprøvet 160 moderne våben i Syrien, og de virker perfekt. Det lyder til, at I har masser af militærudstyr, men vi har mere, og vi vil opruste vores atomvåben. Hvis jeg opruster jeres atomvåben, så gør vi også. Han er ikke rigtig klog, ham Putin. Vi har brug for NATO for at kunne forsvare os mod Rusland. Lige nu har NATO udstationeret styrke i Polen og i de baltiske lande, Estland, Litauen og Letland, for at beskytte os mod ham der. Vi i Danmark kan ikke klare os alene imod Rusland. Hvis NATO skal bestå, så er det slut med freeride. I skal betale. Vi skal nok finde pengene. Vi har brug for USA's støtte. Trump. Skal vi ikke bare lave en alliance? Der er mig. Du synes jo, jeg er sådan en god og dygtig leder. Vi kan kun være venner, du og jeg. Jeg har været til et møde med Englands premierminister, Theresa May, og jeg tror, jeg gerne vil have en alliance med hende og NATO, men så skal I kraftedeme betale. I wanna make America great again.